Smølfedrøm. Vi har intet at skjule. For Smølfer tager det hele lidt roligt. Vi har ikke lyst til at stresse rundt. Og hvis ikke du er med på at slappe af, så kan du ikke nyde sådan en dejlig dag i et Smølfedrøm. For hvis I ikke gør det, så I helt på spanden. Her i Smølfelle, der er det ikke så svært. Men det tager et stykke tid, sådan lige at få det lært. Men så er det også bedre end at snakke til en væg. Det bliver sådan lidt kedeligt og flat. For man kan faktisk have det rigtig sjovt og skægt, når man snakker sammen. Det er ikke pjat i en Smølfedrøm. Oh!